så trækker du her rigtig dybt. Prøv at lukke øjnene. Hvad er det, du ser, når du sover? Hyggelige ting. Vil du ikke lige fortælle det hele forfra en gang til? Vi kørte, vognen bremsede, og så var de andre forsvundet. Blev de dræbt, begravet, stak de af med en kult, eller kidnappet, eller hvad fanden skete der? Det eneste, jeg er overbevist om, det er, at de tre, de ved noget. Min søster var en af dem, der forsvandt. Vi ses. Vi ses. Jeg prøver at undersøge, hvad der egentlig skete. Den sag er lukket. Nå? De der fundet i dig. Har du aldrig nogensinde oplevet noget, der var sandt for dig, men ikke for andre? Da min søster forsvandt. Mareridt. Jeg havde mareridt. Var det virkelig? Jo, for mig var det virkelig, selvfølgelig. Skal jeg fortælle dig en hemmelighed? Du er selv ude om det. Hvad er det? Min dødsdato. Det kommer tilbage, ikke? Der er det her kort med en ø. Skal vi ikke tage med? Peter, du må ikke tage med. Jeg tror, du leder efter en mening, der ikke findes. Så du siger, at det, at de forsvandt, ikke er virkeligt? Nej, det er meget virkeligt. Jeg så dem. I mørket.